Kender du det, at man kommer forbi et billede, hvor man tænker, hvad handler det om? Sådan har jeg det med det her maleri. Det har altid undret mig. Ja. En hund og 7 personer i et rum. Den ene ligger på gulvet og har en fest på hovedet og fortæller. Men det virker som om, at der ikke rigtig er nogen, der hører efter. Hvad er det for en historie? Hvem er de? Hvor er de? Og hvorfor er de der? Man får lyst til at gå ind i billedet og spørge dem, men det kan man så ikke. Til gengæld har jeg skilt billedet ad i 24 dele, for at finde ud af, hvad det hele handler om. Man kan kalde det en kalender, men man kan også kalde det en grundig undersøgelse af, hvad et billede kan fortælle. Velkommen til Kjærs Kunstkalender. Velkommen. Dagens love, dagens detalje er den her. Det er Constantin Hansen, det er ham, der har malet maleriet. Og han havde et særligt forhold til Rom. Lad os lige prøve at kigge på det. Han er født i 1804 i Rom. Her er der et ungdomsbillede af Constantin, og det er malet af Constantins far, Hans Hansen, en dygtig portrætmaler. Han var også ude at rejse i sin tid, og han stoppede op blandt andet i Wien, hvor han mødte Jørgine Henriette Lie. Hun var kammerjomfru hos nissen, altså ikke den nissen. Nissen, Georg Nicolas Nissen, var konsul i Wien. Og hans kæreste var Constance. De blev også senere gift. Og Constance er gudmor til Konstantin, og faktisk grunden til, at han hedder Konstantin. Constance, Konstantin. Og hun var også ud over det enke efter Mozart. Så Hans Hansen har malet Constance, og har også malet 2 af Mozarts børn. Det at være født i Rom og døbt i Wien, kan man få noget sjov ud af. Det fik hans gode ven Marstrand i hvert fald. Han lavede en fødselsdagssang, som hed Carl Christian Constantin, født i Rom og døbt i Wien. Hvordan har han kunnet male det? Han var jo maler. Men det har han ikke altid været. Han starter 1816 som 12-årig på akademiet, som ligger på Charlottenborg. Der startede han i bygningsskolen, fordi han havde en idé om, at han gerne ville være arkitekt. Han skifter så over, og det normale forløb for malere er 2 års frihåndstegning. Så frit var det heller ikke. Professoren bestemte, hvad det var, man skulle tegne. Gipsskolen, og det var ikke, fordi man lærte at lave gips, men man lærte at tegne efter gipsskulpturer. Og så kom modelskolen, hvor man malede efter levende modeller. Oftest efter mandlige modeller, og nogle gange efter pedellen. Ja. Det med maleri, det var noget, man søgte ud over selve undervisningen hos professoren. Og når man så var uddannet i det at male, så ville man jo gerne have den store guldmedalje, som gav muligheden for den store dannelsesrejse sydpå. Men som oftest var opgaven, at man skulle male noget af religiøs karakter eller mytologisk karakter, som for eksempel Elias opvækker enkens søn. Og det kunne være en fin opgave, men rigtig mange kunstnere på det her tidspunkt havde mere lyst til at male portrætter, landskaber og genremalerier. Hvad gør man så? Jo, så var der en anden fond, ad usus publicus, til offentlig nytte, hvor man kunne søge. Og her får den gode Konstantin en sum penge, der gør, at han i 1835 kan tage til Rom og senere hen male det her billede. Til det her var jo bare en lille detalje af et større hele, men der er jo altid noget. Der er aldrig ingenting.